Hej og velkommen til Simple One. Jeg har en SimpleWorks 14 tommer Casablanca Session Hi-Hat her. En hi-hat, som er kendetegnet ved at være sådan meget hurtig, mørk og sprød. Umiddelbart det, jeg vil karakterisere som en funk hi-hat. Toppen på den her, den vejer 958 gram, og bunden vejer 1244 med et serienummer, der er CV34725. Lad os prøve lige at tjekke den lidt nærmere ud. Men først vil jeg lige vise dig det her med den ting, jeg sådan har lagt mest mærke til. Umiddelbart er det her med, når man laver et åbent hi-hat-slag og lukker det igen, hvor lynhurtigt den er væk. Altså, man har den her helt tighte fornemmelse, når man spiller. Så til sådan nogle ting vil den være fed. Lad os lige prøve, hvordan den reagerer på... Nu prøver jeg at spille den fra lukket til åben, så den gradvist, så kan du få en fornemmelse af det. Det er en meget kontrolleret hi-hat med god kontrol i. Du kan købe præcis den her hi-hat på Simple One, og nu prøver jeg lige at spille en lidt længere demo på den.